Så her skal vi så kigge lidt mere på entropi og udartning. Så vi starter med et spørgsmål. Det er, om det her system, hvor vi har et stort molekyle R for receptor, som kan binde to forskellige molekyler A og B, som I kan se her, til at give enten et RA-kompleks, det er det her, eller et RB-kompleks, det er det her. Og den binder ved at lave en hydrogenbinding her, som I kan se. Og den hydrogenbindingsstyrke, det vil sige entalpiændringen fra reaktant til produkt, det er den samme for A og B. Så det her, den her hydrogenbinding er lige stærk. Endvidere kan vi se, når vi kommer til entropien, kan vi se bort fra translation, rotation og vibration. Så vi kan sige for eksempel, de her de er lige tunge, og fasongen er den samme og så videre, sådan at den rotationelle og vibrationelle og translationelle entropi er sådan set den samme her. Så hvis vi ser bort fra det, og jeg blander 1 mol R og 1 mol A og 1 mol B, hvad får jeg så efter lige vægt? Så klik på pauseknappen, og når I er klar til at svare, så klik på play igen. Okay, så det rigtige svar her, det er, at man vil få mere af det her RA, i stedet for mere end RB. Og grunden til det er, at hvis man ser bort fra alt muligt andet, fra entalpi, og det er den samme, og translation, rotation, vibration, man siger, det er det samme, så er der et yderligere bidrag, som så er den konformationelle entropi, ikke, der har med at gøre, at A kan binde på fire forskellige måder, 1, 2, 3, 4, hvorimod B kun kan binde på en måde, fordi den kan kun binde, når B og R er orienteret på den her måde. Så der er et yderligere entropibidrag, der simpelthen kommer fra den her virkning, påvirkning, som siger, at vi kan binde på fire forskellige måder. Og det er det, vi forstår ved konformationel entropi. Ikke? Så vi har den her ligning, som giver den konformationelle entropi, som en funktion af udartningen. Og udartningen, det er simpelthen antallet af konformationer med samme energi. Ikke? Så det er fire. Så den konformationelle entropi for det her kompleks er fire. Der skal bruge 4 her, og det konformationelle entropi bidrag for det her kompleks, det er 0. Ikke? Fordi der er kun én måde, B kan binde på, ikke? Og den naturlige logaritme af 1, det er 0. Så hvis de her konformationer havde en lille smule forskellig energi, så er den konformationelle entropi, den er givet ved hjælp af det her, den her ligning, hvor F, det er brøkdelen, for eksempel i den her konformation, F4 er brøkdelen i den her konformation, og det samme for resten. Hvis de så er fuldstændig lige i fri energi, så er brøkdelen en fjerdedel for alle konformationer, og så får man så den her ligning. Hvis brøkdelen ikke er en fjerdedel, hvis energien er forskellig, så er entropien, ligningen den her, og man kan vise, at det her altid vil være større end det her. Så det vil sige, så går til det næste slide. Det er den generelle ligning for entropi. Hvis alle tilstande har den samme energi, så kan man skrive det i stedet for multipliciteten, kan man så bruge udartningen. Hvis tilstanden ikke har samme energi, så kan man tilnærme entropien ved hjælp af udartningen. Og det vil sige, entropiændringen siger noget om, hvordan udartningen fra produktet er relativt til reaktanten. Og det kan man så udregne ved hjælp af den her ligning, og man kan tilnærme det ved hjælp af, yderligere tilnærme det ved hjælp af den her ligning. Så her er et eksempel, vi har kigget på før. Vi har et hydrogenbinding mellem to vandmolekyler, som så bliver brudt
og det går så til to adskilte vandmolekyler. Og ændringen i konformationel entropi er minus 17,3. Så hvad er forskellen i udartningen for produktet, to forskellige vandmolekyler, sammenlignet med det molekyle, hvor vi har en hydrogenbinding? Så hvad er forskellen i udartningen, den konformationelle udartning? Så tryk på pauseknappen, og når I mener, I har et svar, så tryk play igen. Okay, så det rigtige svar er en 8. del, ikke? Og det kan man så udregne her ud fra den her ligning. Og man kan yderligere tilnærme det sådan meget løst med den her ligning. Så det er en 8. del. Og hvorfor er det en 8. del? Det siger, at når du har en hydrogenbinding, så er den konformationelle udartning 8, eller 8 gange større end den konformationelle udartning, når du har to adskilte vandmolekyler. Og det kan man faktisk se her. Grunden til, at udartningen er 8, når du har en hydrogenbinding, det er, at der er 8 måder at lave den hydrogenbinding på. Du har to vandmolekyler, du kan lave det på 8 forskellige måder. Så entropien er større, og der er en større konformationel entropi, når du laver hydrogenbinding. Så kan vi så se på de andre bidrag, den translationelle, rotationelle og vibrationelle bidrag. Så det her tal giver os en 8. del, og det er så, det glemte jeg at sige, det er så eksakt, ikke? Fordi de her har nøjagtigt de samme energier. Så den her ligning er eksakt, det er en 8. del. Når vi kommer til de andre bidrag, så er det her en tilnærmelse, fordi translationelle, rotationelle og vibrationelle energier vil være forskellige. Men vi kan få et bud på, eller i hvert fald en forståelse på, hvorfor entropien har det fortegn, det har som følge af udartningen. Så for eksempel translationel, det er positivt, så den translationelle udartning for to adskilte vandmolekyler, eller for to partikler, er større end for en partikel. Og det kan vi se på den meget simple model her, ikke? Der er flere måder at lave en adskilt tilstand på, end der er at lave en samlet tilstand på. Og når man så har en mol partikler i et stort volumen, så er det her tal faktisk meget stort. Rotationelt, der kan man så se, der er udartningen, der er flere måder at fordele energi i energiniveauer, når du har to adskilte vandmolekyler, sammenlignet med en partikel, hvor du har en hydrogenbinding. Men forskellen er ikke ret stor. Og når vi så kommer til vibrationelt, ikke, hvor du har et negativt foretegn her, så kan man se, at det er omkring 1000. Ikke? Så i hvert fald, at der skulle være flere, vi ved, at der er flere vibrationer for en vanddimer, hvor du har en hydrogenbinding sammenlignet med to adskilte vandmolekyler. Ikke? Fordi hvert vandmolekyl har 3 vibrationer, ganger vi med 2, det er 6. Hvorimod, når du har vandmolekylet hydrogenbundet, ikke, så er det 3 gange 6 atomer i molekylet minus 6, og det er så 12 vibrationer. Ikke? Så der burde være flere tilstande. Der er så 1000 flere tilstande med næsten den samme energi. Og det virker måske se ud som om der er meget, men da vi husker, at der er 6 ekstra vibrationer her, så svarer det her til kun til cirka 3 ens tilstande per ekstra vibration, så det er faktisk ikke så meget.